Skal du sige noget, før vi går i gang? Du siger bare et eller andet. Det var ikke mig. Og det blev helvede. Det fik der på film. Jeg skal stikke på et spor, fordi der er frost på. For at tjene en Frank. Franer. Ja. En hvad? Franer. Yes. Fransk hotdog med fransk dressing og fransk Skriv nu, kød. vi er ved at optage en video, ja. Hvor er det klart, Mathias! Hvor er det klart! Hey, jeg fik en idé. Snifte. Snip lortet. Det er så dumt, du er. Det er jeg ikke engang sikker på, man kan. Ej, Sådan hvor er noget. du dum, ja. Ej, hvor er du dum. Det smager, mand. Hvad lever du af? Så det er Det bliver bedre for mig. Du bløder i hovedet. Hvor? Nej, det er på det der maling. Nå. Mathias, du tager den der. Den kæmpe bane der. Hvilken en vil du sige? En af dem der. Tag den der. Kom så. Nu er du virkelig blevet tidsmanden. Ja, med mentolrandhullet. Okay, Mathias, prøv lige at lægge hovedet ned, og så kører det fra den ene side til den anden. Mathias, skal have tis, mand. Ja, hvordan gør det? Altså, du må ikke sige det her. Nej, gør sådan her. Og lige vende op på den anden kind også. Lav andet. Det gør mig en masse. Så er ikke snart ud. Prøv, den gør mig lige en. Jeg har ikke sagt noget. Gør nu. Det bliver koldt. Ja, gør nu. Det gik godt for mig, at det er vildt. Fanden skal jeg gøre det? Så er det godt. Og så den anden side. Er det godt? Prøv at komme her. Så glad for, det var den igen. Vi prøver igen. Nej. Jo, du skal lige have den rigtige kællingsblad. Nej, mand. Så det er bare så rigtig kællingsblad, der synger, så er der bare så 5 røde fingre derinde efter. Nej, tak. Får vi dårligt. Det er rigtig godt for tidsmand. Stopper vi her? Ja, det regner jeg med. Fint nok.